EU er i alles hverdag. EU er nemlig også i din shampoo-flaske. For EU har samlet en liste på 432 stoffer, som er mistænkt for at være hormonforstyrrende. De stoffer kan også være en stor trussel mod mennesket og dyrets sundhed. Hvis du bruger gummi, skal du takke EU for, at du ikke får sexsygdomme. For de har nemlig indført en række krav for kondomer. Blandt andet, at der på emballagen skal stå om indholdet er kræftfremkaldende eller skadeligt for noget. At der skal være en brugsanvisning, så man ved præcis, hvordan den skal bruges. Og mange andre. At ringe, maile eller tjekke Facebook på ferien kan godt være en dyr fornøjelse. Det synes vi nok alle sammen. Men i de seneste år er prisen på telefoni på tværs af grænserne i Europa faldet på markedet. Og det skyldes primært, at EU har været på banen med regler, der regulerer teleselskaberne. Men i 2007 satte et flertal i Europaparlamentet en stopper for de dyre datapriser ved at vedtage et prisloft på minutprisen for opkald på tværs af grænserne i Europa. Har du nogensinde stået i gaten og været klar til at gå ombord på dit fly, og hørt i højtaleren, at de fly er forsinket på grund af tekniske fejl? På det har EU en indflydelse, fordi de har vedtaget en række rettigheder, som for eksempel at du har ret til mad og forplejning under forsinkelsen. Ligeledes er det EU, der har bestemt, at flybillettens samlede pris, inklusiv alle obligatoriske udgifter som skat og afgifter, ikke må gemmes væk af flyselskabet, men skal være synlige fra starten. Det er også EU, der gør, at vi kan købe over nettet, uden at få told med i købet. For alle lande, der er medlem af EU, kan vi købe på tværs af, uden problemer. Hvis du ejer noget makeup, har du nok tænkt over, om det er testet på dyr eller ej. Og svaret på det spørgsmål er nej. For EU-parlamentet vedtog nemlig at forbyde en lang række kemiske stoffer i kosmetik og bestemte, at man ikke måtte udføre dyreforsøg med kosmetik. Men alligevel står kattelemmen åben, og hvis der ikke er nogen anden udvej, findes der et alternativ, og dyreforsøg er stadigvæk tilladt. Når du køber nogle ting på nettet med din Mastercard, eller skriver tillykke med fødselsdagen til en af dine veninder eller venner på Facebook, så bliver det hele gemt i en database. Og EU giver mulighed og rettigheder til, at du kan få slettet den database, som også kaldes den personlige database. Så du er altid sikret, at du altid kan slette dine ting, hvis du ikke mener, at det skal deles ud med andre. Dette var nogle af eksemplerne på, hvordan EU har en indflydelse på din hverdag, og der findes mange andre eksempler.